Hej, og tak fordi du kiggede forbi. Mit navn er Brian, og jeg er manden bag den her side, slanke-siden.dk, som er min lille sandkasse, hvor jeg går og leger pusler. Jeg elsker at lave mad, og så har jeg også det problem, ligesom så mange andre danskere og nordmænd, svenskere, at jeg har sådan lidt for meget fedt sådan rundt omkring kroppen. Så på den her side skriver jeg en masse omkring det at slanke sig, tips og tricks, opskrifter på sunde og nærende slankemad. Jeg elsker sådan at surfe rundt på nettet og finde en masse opskrifter og kombinere dem, finde ud af hvad virker ikke. Nogle gange så virker det ikke, andre gange så virker det, og når det virker, så lægger jeg alle de opskrifter ind på den her side. Hvis du har opskrifter, som du gerne vil dele med andre, jamen så er du velkommen til at skrive til mig på den her mailadresse, som kommer lige her. Og så vil jeg sige, kig ind en gang imellem og få noget ny inspiration til et slankere og forhåbentlig tyndere liv. Vi ses. Hej.